Mit navn er Tobias Sund Hansen. Jeg har skrevet lidt JavaScript-kode til vores Pensia underside her, som jeg lige vil forklare lige hurtigt. Min JavaScript den er relativt simpel. Den består af to forskellige dele her. Jeg har den øverste del her, som hører til min læs mere knap hernede. Og så har jeg min nederste del af JavaScript-koden hernede, som hører til den her slider her. Så lad os lige tage den fra toppen af. Jeg har en variabel heroppe. Der bruger jeg const i stedet for variabler i sig selv, fordi const og let de er meget mere stabile, og det er den nye version af variabler sådan set. Så har jeg en type her. Den her linje går sådan set ind i HTML'en ind i dommen, det vil sige Document Object Model. Det vil sådan set sige, at JavaScripten kan tilgå og ændre HTML i sig selv. Der går den i det her tilfælde ind og finder et objekt med ID'et read more her. Så hvis den finder den her type her, read more, så har jeg en if else hernede. Hvis den finder den inde i HTML'en, så går den ind, aktiverer en funktion her, der har en event listener. Den lytter efter brugerens klik. Det vil sige, hvis jeg går ind her på hjemmesiden, kører ned med musen, og jeg trykker på min læs mere knap her, så sker der et par ting her. Det første er, at jeg kører tydeligvis ned. Der har jeg et objekt her, der hedder scroll by. Det vil sige, den går ind og siger scroll amount. Så har jeg en animation her, der bare er smooth. Men scroll amount, den er defineret heroppe med min variabel her. Det vil sige window inner height. Så har jeg en operatør her, som siger 0,8, det vil sige 80% af vindueshøjden skal jeg køre ned på siden med. Det vil sige, når jeg trykker her, så aktiverer den min funktion. Bum. Og kører ned med 80% af vindueshøjden her. Det er i bund og grund min read more knap her. Jeg har også en lille else hernede, der sådan set bare tilføjer en lille fejl i din konsol, hvis læs mere knappen ikke findes. Så har jeg et par ekstra ting hernede i min slideshow hernede. For det første, jeg har et array her, der består af URLs. Det vil sige, nede i mit loop hernede, der går den ind og siger, for hvert af de her image URLs, der opretter den igen i dommen et image, opretter det med source URL'en, det vil sige den her, sætter den så ind, og det gør den så for inde i client slide elementet herinde. Ja. Og det gør den så under client slide elementet inde i HTML. Den kan vi ikke se her desværre, men de fleste steder har jeg brugt const. Jeg har lige en enkelt let hernede, fordi at den skal kunne ændre sig på grund af num images her. Men ja, det er bare endnu et loop her. Så ja, det var vist nok alle tingene, jeg skulle med. Så tak for i dag.